Hej, dette er en tutorial for Premiere Pro, så du kan komme godt i gang. Du starter med at åbne programmet. Her får du denne side frem. Godt, så klikker du på knappen New Project, og så får du det her frem. Her navngiver du dit projekt. Her under Browse vælger du, hvor du vil gemme dit projekt. Og så klikker du på OK. Nu skal du have din videoklip ind i programmet. Her kan du gå op under Filer og klikke i Import. Hvis du har Mac, kan du også bare klikke Command I. Derefter kan du klikke på denne knap hernede og sortere dine filer, så det er mere overskueligt. Her kommer alle dine klip til at ligge. Her har du dit vindue, hvor du kan se, hvilke klip du er fat i, og hvad din timeline viser indtil videre. Det hernede er din timeline. Her redigerer du din video. Nu når du skal i gang og skal have din klip ned i din tidslinje, kan du drag and drop det, eller dobbeltklik på det. Så får du dit klip op i dit vindue. Hvis du ikke skal have hele klippet med, kan du klikke på play. Når du når dertil, hvor din video skal starte, klikker du på i, og når du når dertil, hvor at den skal slutte, klikker du på o. Derefter kan du bare trække den ned i din timeline. Så trækker vi lige de andre klip ned, og derefter skifter til editing-siden. Nu står det lidt anderledes. Her ser du, hvilke klip du er fat i. Her ser du stadig dine klip. Her er vinduet, der viser, hvad der er i din timeline, og her er din timeline. Det her ude er dine værktøjer. Det vigtige, du så kommer til at bruge, er Razor-værktøjet. Det er den her, du bruger til at klippe. Du vælger den og klipper der i dit klip, du gerne vil klippe. Husk at gå tilbage til musen, bagefter du har klippet. Nu kan du rykke rundt på dine klip. Vær opmærksom på, at dine klip ikke overlapper hinanden, når du sætter dem sammen. Hvis du gør det her, så bliver det nederste klip altså slettet. Derfor skal du være sikker på, at de rykker sig tæt på hinanden, men ikke over hinanden. Et andet lille trick er at klikke på dette lille mellemrum. Derefter klikker du på slet. Så rykker du alt det bag ved mellemrummet op til klippet foran. Det gør det meget hurtigt at redigere. Nu, hvis du vil have nogle video transitions, går du ind under den her lille pil, der er her, klikker på effects, og så får du en masse muligheder frem. Du vil ind under video transitions. Så kommer der rigtig mange mapper frem, men dem kan du altid udforske. Du kan gå ind under Dissolve og tage Cross Dissolve, det er en af de mest almindelige, og trække den over på din klip. Nu får du effekten, hvor klippet ikke er så hårdt, men en blød overgang. Hvis du zoomer ind på dit klip her, kan du gøre din Dissolve kortere eller længere. Det kan du gøre med alle de andre transitions også. Nu kan du se, at det går hurtigere at komme fra det ene klip til det andet. Nu skal vi til at snakke lidt om lyd. Jeg vælger det her klip som eksempel, og nu vil vi gerne adskille videoen og lyden fra hinanden. Du kan højreklikke på dit klip, og så får du hele den her menu med alt muligt, du kan gøre frem. Du vil finde knappen, der hedder Unlink. Klik på den. Nu kan du bevæge din lyd og din video separat. Du kan slette den ene og beholde den anden, hvad end du har lyst til. En lille tip er, at du kan gå ned og mute et lydspor, når du arbejder med lyden. Hvis du i modsætning vil lave en voice-over, kan du klikke på mikrofonen her. Hvis du gerne vil have, at lyden for et klip går ind under andre klip, så starter du med at unlinke dem, du gerne vil have væk, og sletter deres lyd. Derefter unlinker du den lyd, du gerne vil have til at fortsætte, og trækker den, så den dækker under de klip, du gerne vil have. Hvis du nu gerne vil have musik i din video, gør du ligesom med din videoklip. Du går ind under Assembly, klikker på Command I, finder den musik, du gerne vil have, og importerer den i programmet. En god idé, mens du redigerer, er at lige klikke Command S eller under Save, så du ikke mister dit projekt. Så trækker du bare din musik ned, og derefter virker den fuldstændig som andre lydfiler. Hvis du vil tilføje effekter eller transitions til din lyd, går du ind under Effects og ind under Audio Transitions. Her er der mindre valgmuligheder, men du har dem, du skal bruge. Så putter du den på, og ligesom Cross Dissolve'en kan du styre, hvor lang din transition skal være. Nu vil vi gerne have en titel på vores video. Du sætter din cursor der, hvor du gerne vil have, titlen skal være. Gå ind under File, under New, under Title eller Legacy Title. Der kan stå nogle forskellige ting. Så får du den her menu frem. Navngiv din titel.
Det er ikke, hvad der skal stå i titlen, men sådan så du kan huske den. Vi kalder bare vores intro. Klik OK. Så får du det her vindue frem. Du kan klikke her og begynde at skrive din tekst. Vi skriver tutorial, markerer den, og så kan du gå op og ændre i tekststørrelse, i spacingen mellem bogstaverne og i de forskellige fonts. Hernede kan du centralisere din tekst. Hvis du går herned, kan du også ændre farverne og hvordan farverne skal se ud. Jeg har taget en linear gradient, og derfor så putter jeg noget rød på, og jeg putter noget grønt på. Når du er tilfreds med din tekst, går du op og klikker på det røde kryds. Så går du tilbage ind under dit projekt, og så ligger din tekst der. Den trækker du så ind over din videoklip. Hvis du vil have, at din tekst skal kunne mere end at bare stå der, sørger du for at klikke på din tekst og gå op under Effects Control. Så får du en menu frem. Her kan du rette på nogle forskellige ting. Du kan for eksempel under Position ændre, hvor din tekst skal stå. Under Scale kan du vælge, hvor stor din tekst skal være. Hvis du sætter Scale helt på 0, kan vi få titlen til at komme ind på en sjov måde. Du sørger for at sætte cursoren til starten af dit videoklip, sætter Scale til 0 og klikker på det lille stopur, så du får lavet en keyframe. Sådan der. Det her er din keyframe herude, og det er dit videoklip. Så kan du rykke cursoren lidt og gøre dit størrelse tilbage til 100. Og nu har du, hvordan teksten bevæger sig fra 0 til 100 mellem de to keyframes. Nu skal vi til at have lagt sidste hånd på vores video. Hvis du vil indstille volumen på din lyd, går du ind under dit menu igen, klikker på audio again, og så kan du for eksempel tilføje eller fratrække decibel. Nu skruer vi 5, og nu bliver den 5 decibel højere. Hvis du vil skrue ned igen, går du ind igen og klikker minus 5 for eksempel. Så er den tilbage på 0, hvor du startede. Hvis du vil have et videoklip til at gå hurtigere eller langsommere, kan du gå ind under speed og duration, så står den på 100%. Så kan vi for eksempel sætte den op til 200%, så går den dobbelt så hurtigt. Du kan også sætte den ned i fart, ved for eksempel at sætte den på 80 eller 90%. Man kan lege med det, alt efter hvad for en film du skal lave. Nu skal vi se på noget farve. Så du går op under Color og vælger dit videoklip. Så herude til højre har du forskellige parametre. Her kan du for eksempel gøre billedet varmere eller koldere, mere i de lyserøde farver eller de grønne farver. Hvor lyst billedet skal være, om det skal være lysere eller mørkere. Hvor stor kontrast der skal være. Du kan kontrollere highlightsene. Skyggerne. Ja, lidt af alt. Når du er færdig med at redigere din video og er tilfreds, så kan du lige kigge den igennem her i tidslinjen. Derefter går du op i Filer, ind under Export, og så under Media. Så får du den her menu frem. Der skal du sætte formatet til H264, og her klikker du, så kan du navngive din video og vælge, hvor den skal gemmes. Når alt det passer, går du ned her, tjekker om højden og bredden stemmer overens. Husk at tjekke Use Maximum Rendering Quality af, så du får den bedste kvalitet af din video. Derefter klikker du Export, og venter på, at din video bliver eksporteret til der, hvor du har valgt at gemme den. Så kan du minimere din skærm og se, at din video ligger lige her, hvor du har gemt den, og så har du et styks video. Håber du kunne bruge den intro til det basale i Premiere Pro. Held og lykke!